Sådan der. Perfekt. Vi er Gert kan ikke se så godt. Han sidder lige ude i siden. Så Mike og Mads og jeg sidder lige samlet her i Køge og har fornøjelsen af hinanden et par timer i dag. Så der er ikke noget, vi glæder os mere til, end at snakke Fødevarestyrelse. Det er altid skønt sådan en eftermiddag, hvor det er lidt for varmt. Men som I alle sammen ved, så har vi jo haft en proces, hvor Fødevarestyrelsen har været forbi vores madovervæser for, til snart 2 måneder siden. Slutningen af april, hvor de kom forbi 7 af vores madovervæser, hvor det ikke gik super godt alle steder. Der har vi haft en proces efterfølgende med en lang dialog med Fødevarestyrelsen, med Fødevarerejseholdet, som jo blandt andet, som I ved, har udmundet sig i den her nye risikoanalyse og ny egenkontrol. Og hvis der er nogen af jer, der sidder og tænker, hvad snakker han om, så må I meget, meget, meget gerne lige række ud til Gert bagefter. Fordi den skal vi have ud i alle madovervæser. Så har vi haft et møde i sidste uge med Fødevarestyrelsen, som vi har glædet os rigtig meget til. Og det gik på den ene side rigtig, rigtig godt, fordi vi fik nogle klare svar. Og så fik vi også nogle svar, hvor vi egentlig godt kunne tænke os, at de har været en smule anderledes. Men lovgivning er lovgivning, og det er ikke altid nemt at slås med, og heller ikke, når det så er EU-lovgivning meget af det. Noget af det, vi snakker med dem om, det er blandt andet sporbarhed, altså at vi skal kunne finde varerne tilbage til, hvor de kommer fra. Det vi fik at vide i forhold til det var egentlig, at det vi gør vi ret godt. Vores system fungerer rigtig godt, som det er i dag. Men pt. Er der et ansvar, der ligger mellem detailhandlen til os, der på nuværende tidspunkt ikke lever 100% op til de sporbarhedsregler, der ligger. Det er ikke noget, I som frivillige kan gøre noget ved, men det er en dialog, vi skal have på servicekontoret med vores samarbejdspartnere. Det gør jeg. Jeg skriver lige ned, der kom på her. Det var Vejle, der kom på. Og hvem mere kom på nu? Jeg tror, det var Tønder, der kom på. Perfekt. Der var 3. Og så var der Vejle. Nej, der var 3. Vejle, Tønder og 1, ja. Vejle og Tønder har jeg i hvert fald skrevet på. Men sporbarhed, den var sådan set forholdsvis, vi snakkede meget om, men heldigvis var det vi og I kan gøre noget ved på et lille område på den del. Det, hvor der er noget, vi kan gøre noget ved, det er, hvis der er nogen af jer, der donerer varer videre til andre CVR-numre. For eksempel et værested, der har sit eget CVR-nummer, til en skole, der har sit eget CVR-nummer, et plejehjem, altså alle steder, hvor det egentlig er en virksomhed med et CVR-nummer, så har vi også et ansvar i forhold til at skulle spore varerne et led frem. Så hvis undskyld lige en hurtig kommentar her fra Vejle. Har I været i gang i en time? Er det ikke klokken 15? Vi har været i gang i 5 minutter. Nå, okay, den viser bare 55 minutter i gang. Nå, okay, super, godt, tak. Spændende. Det kan jeg se. Vi har været i gang i 5 minutter. Nå, hvis I donerer varer videre til nogle af de her virksomheder, uanset om det er plejehjem eller hvem det er, så længe de har et CVR-nummer, så skal vi også spore varerne et led frem. På nuværende tidspunkt har vi ikke en digital løsning, hvor vi kan gøre det. Det er noget, vi prøver at tænke ind i den her nye app, der kommer. Men hvis I gør det i dag, så skal I lave et fysisk stykke papir, hvor I skriver jeres adressen på stedet, I donerer varerne til. Og så hvis det er 3 gulerødder, I donerer, så skal I skrive 3 gulerødder. Hvis det er en pakke orange Marabou, det er Gert så glad for. Så hvis vi skulle give det videre til Gert, og han havde en virksomhed, så skulle vi skrive stregkoden ned, og alle de der forskellige oplysninger, der er, som hvis vi også scannede varen inde i vores app. Det er noget, de har været opmærksom på, og har kommenteret på, jeg tror det var i Næstved, deres besøg der. Så har vi haft noget omkring dyr og dyrefoder, og det er jo en ting, vi generelt har været ret glade for, også når vi selv har appelleret til i rigtig mange år, det her med at finde nogen, der har dyr, høns, kaniner, heste eller hvad de har, og så give det videre til dem. Der er kommet nogle skærpede omstændigheder, noget ny lovgivning, som egentlig er kommet fra årsskiftet, som vi ikke har været opmærksomme på. Det betyder, at vi fremover ikke kan udlevere mad til dyr på den måde, som vi gør det i dag, fordi vi så skal være godkendt som foderleverandører hos Fødevarestyrelsen. Det betyder også, at vi skal lave selvstændige risikoanalyser og egenkontroller for forskellige typer af fødevarer, specifikke typer.
Så en ordning, der generelt er blevet meget, meget besværlig i forhold til, hvad vi tidligere har gjort, og derfor ikke længere kan leve op til de krav, der ligger på området omkring, at de kan få de her grøntsager, der er i overskud eller brød, hvad det er. Hvis I dog får almindelig dyrefoder til hunde, til kaniner eller hvad det er, I får, så kan I stadig godt udlevere det, så længe det ikke varer der over sidste anvendelsesdato. Den ting, der har været vores ja. Ja, Agnete, du har en hånd. Sådan der, jeg så lige mikrofonen fra. Gælder det både private og firmaer, altså med dyremad? Jeg tænker, nu hvis at vi havde en nabo, der havde nogle høns, må de så få hønsefoder hos os? Nej, og det er det, der er kommet af den store ændring, det er, at Fødevarestyrelsen skiller ikke længere imellem. Det er rigtigt. Fødevarestyrelsen skiller ikke længere imellem det. Altså det, der før hed hobbydyr, er ikke noget, der findes længere i Fødevarestyrelsens øjne. Der findes erhvervsdyr, og der findes selskabsdyr. Og de eneste 2 dyr, der ligger i kategorien selskabsdyr, er hund og kat. Okay. Alle andre dyr bliver set som noget, der kan indgå i fødekæden. Godt. Og skal så vi må ikke give salat til naboens kanin? Desværre ikke. Nej, okay, super. Tjek. Ja. Tina, du har en hånd. Jeg tænker bare på, får vi så ikke meget mere affald, og hvad er der tænkt i noget affaldsspande ekstra, eller hvad har man tænkt der? Allerhelst, så vil vi både for jeres og for vores skyld, at sorteringen i butikkerne bliver bedre. Der vil vi jo allerhelst have, at vi ikke skal rykke noget affald. Fordi det er rigtig mange kilo, at de først rykker fra en butik ud i en bil, og ud i en bil og ind i madoasen, ud fra madoasen og ud i skraldespanden igen. Så allerhelst, så ser vi jo en rigtig, rigtig skarp sortering ude i butikkerne, hvor det bliver kasseret derfra. Og når det så er sagt, så er vi også klar over, at der vil nok komme nogle stigninger i mængden af affald, vi ser i dag. Ja, fordi jeg tænker, at sådan noget som kartofler og sådan noget, det spirer hurtigt, hvis det ligger i 2 dage, så man hurtigere kasserer noget mere. Og de kan jo godt se fine ud, når vi tager dem ind. Ja, vi er opmærksomme på, at det kan blive en udfordring. Tanja, hvis ikke du hørte det, så får du lov. Kan man komme omkring det ved at kalde det grønt affald? Nej. Desværre. Men jeg er nødt til at være lidt kreativ indimellem. Det er det. Nordborg. Nordborg. Du kan tage højre, Mike. Nordborg. Nej. Du fik vendt kameraet op, men ikke slukket eller tændt på mikrofonen. Nu når vi ikke må give det til landmænd og så videre mere, så bliver skraldespanden hurtigt fyldt, som Tina hun siger. Men de må vel godt hente det fra skraldespanden selv så? Altså, ja og nej. Gert, han sidder og ryster på hovedet her. Det er jo, vi kan jo ikke stoppe skraldere som sådan på den måde. Men vi må ikke have en aftale om, at vi lægger det pænt ned i en eller anden... Altså, Nej. Men vi kan jo ikke som sådan stoppe skraldere, medmindre vi putter hængelås på. I skal ikke vide, at I smider det ud klokken 2, og så står de 1 minut over 2 og henter det. Altså, så ligner det jo for meget en aftale. Ja. Tak. Selv tak. Okay. Det var det. Perfekt. Der kan lige knæppe og bevise lige et øjeblik. Perfekt. Den sidste store ting, som vi har fået svar på indtil videre, og som har fyldt en del hos os, og jeg ved også har fyldt en del hos jer, det er de her frivillige køleskab, hvor I indtil for ganske nylig har kunnet putte varer i, der er gået over sidste anvendelsesdato. Det har vi fået et meget, meget klart nej til at måtte fremover. Vi har kæmpet vores kamp for at kunne gøre det, set om der har været alle mulige måder, man har kunne omgås det på. Men vurderingen fra Fødevarestyrelsen er, at det er sundhedsskadeligt, lige så snart at klokken bliver 1 minut over 12, og at vi derfor ikke må give det til jer. Der, hvor der egentlig har været en misforståelse måske, eller der, hvor vi har været uenige,
i de seneste 10 år, og hvor Fødevarestyrelsen nok også har set igennem fingre med det, det er, at reglen er en EU-lovgivning i forhold til, om varerne bliver markedsført til en forbruger. Ifølge den nye fortolkning, der ligger fra Fødevarestyrelsen, der bliver alle varer, der overleveres til et menneske, markedsført, uanset om det ligger i et lukket køleskab, eller om det ligger i et brugerkøleskab, eller hvor det ligger henne. Men varerne bliver markedsført til en forbruger lige snart den bliver overleveret, uanset om der er betaling for det eller ej. Og det er den fortolkning, der ligger fra EU nu, og som Danmark har lagt sig op af i forhold til den lovgivning. I må selvfølgelig gerne have varer, der ikke har passeret den dato, der står på over sidste anvendelsesdato. Det har vi jo også åbnet ret meget op for, at de gerne må i madoræserne i dag til udlevering, inden det går på dato. Det er bare vigtigt, at I har en meget grundig datokontrol, inden I åbner i madoræserne, så der ikke bliver fundet noget, der er gået over dato der. Det gælder også varer, der for eksempel er gået på vakuum. Det må heller ikke komme i frivillig køleskabet. Så alle varer, der egentlig ikke er egnet til salg længere, må ikke overleveres til nogen, der kan spise den, som er mennesker. Østerbro. Har I noget tilføje til det, jeg sagde? Jeg skal tage spørgsmålene. Nogle af jer. Det er et spørgsmål. Ja. Østerbro. Ja, det var egentlig ikke et spørgsmål til det her. Det var lige det her før med dyrefoder, fordi jeg oplever nogle gange, når jeg er ude og hente kølevarer, og jeg så smider det ud, så er der skraldere, altså i København. Altså det er jo ikke noget, vi har aftalt, men der er bare skraldere. Så det der med de 2 minutter, de står der eller ikke står der, eller det kan man jo ikke gøre noget ved. Nej, og i de tilfælde, der er det butikkens grund, og det er butikkens ansvar. Og Ja. Så det er mere, hvis vi smider det ud i vores container, i vores madoræser, og at vi så har lavet en aftale med, at de skal stå der, fordi vi altid smider kl. 15. Altså Okay. det er ikke fordi, vi som sådan vi kan godt begrænse det, men det kan hurtigt komme til at se systematisk ud. Okay, ja, tak. Selv tak. Tanja? Jeg har lige Bettina med det hende. Hej Rasmus. Jeg vil lige høre, må vi gøre det sådan, at vi har en termokasse med køleelement i ens bil, man må lægge ud, hvor vi ikke er på matriklen her og parkere, og så de frivillige må lov at tage, når vi går herfra? Nej, og det må I af den simple årsag, at I repræsenterer os fra I ud og hente varer til I kommer tilbage, og der sker derfor en overlevering af varen. Så alle varer skal kasseres, som er over sidste anvendelsesdato. Det er faktisk også, hvis man skal følge loven og reglerne 100% skarpt, må vi slet ikke modtage dem fra supermarkederne af. Men jeg må godt smide det ud. Ja, i en skraldespand, men ikke i din private bil. De må ikke gå i min private bil. Det må de gerne, når de bliver brugt som transportmiddel. Og hvis du kommer ind med varer til madræsen. Jamen nu kører jeg ikke varer. Nej, men det er stadig en overlevering, og det er også der står med bøden, hvis det sker. Nå, okay. Thomas? Det vil sige, at det måtte ske indtil kl. 12.00, var det det, vi blev enige om? Ja, hvis den har sidste udløbsdag eller sidste anvendelsesdato i dag, den 24. juni, så må I overlevere varen til en forbruger senest 23.59 i aften. Nå, okay, så en forbruger, er det kunderne, eller er det også frivillige? Det er alle mennesker. Begge. Ja, begge. Men de fleste sidste anvendelse får vi jo dagen efter. Ja. Så hvis den udløber i dag, så får I den i morgen, og så skal den smides ud. Og så er der ikke noget med noget kl. 12 eller noget, nej. Nej, så skal den ud. Så er det jo alt sidste anvendelse, vi ikke kan tage imod så. Det meste af det vil være. Det skal bare, ifølge vores risikoanalyse og egenkontrol, så skal det være kasseret fra madræsen senest inden vi åbner. Så hvis vi åbner kl. 2, så skal det være ude, inden vi åbner der. Der må ikke forefindes noget inde i madræsen, der er gået over dato efter der. Nej, jeg skal bare lige have det lidt, altså, men det vil sige, det som er udløbet i går, sidste anvendelsesdato i går, det må gerne være i madræsen til kl. 2, er det så det, du siger? Nej, men det må ikke overleve. Ja, til du åbner.
på det. Ja, okay, jamen så kan jeg ikke lige se problemet i, at man putter det ud i en bil eller sådan ting. Men du må ikke Det udlevere må det. ikke udleveres til et menneske efter Nej. kl. 2 i aften. Det, der ligger i det, Thomas, hvis det er udløbet i går, og at du så hentede det hjem, og du har det i madvæsen, så skal det i skraldespanden. Men du kan jo godt få mere end én ting, der er udløbet. Du behøver ikke hver eneste gang, at du står og sorterer og finder noget, og gå direkte ud i skraldespanden med det. Du må godt lægge det på bordet i en kasse et eller andet sted, og så skal det alt sammen være bragt ud i skraldespanden, inden madvæsen åbner, og den bliver tilgængelig med kunder. Men det er ikke fordi, I må udlevere til kunder eller andet. Det skal smides ud. Og er det ikke også det der med, at selvom det er noget, der skal smides ud, så må det ikke ligge i en kasse og blive varmt, så det skal stadigvæk ligge på køl, indtil vi smider det ud i en skraldespand udenfor. Så vidt jeg ved, at det så de skal opbevare det i butikkerne i hvert fald, selvom det er udløbet. Nej, altså kasserede varer skal bare kasseres, inden vi åbner. En butik vil jo ofte sortere fra, mens de har åbent. Og det er nok at der er en lille forskel, hvor vi skal sortere fra, fordi vi kun har den det er med på, men de må ikke lade det ligge på gulvet eller et eller andet sted i en kasse i flere timer. Det skal ligge, så det ikke tiltrækker rotter, så vidt jeg ved i hvert fald. Bestemt. Ja, så derfor siger du så også, at hvis vi smider det ud senere, så skal vi smide det hen et sted, hvor det er koldt, kan man sige, ikke? Og så skal vi tage det samlet, og så smide det ud i skraldespanden inden kl. 2. Nej, altså hvis du henter varer i dag, og du åbner kl. 2, så du behøver ikke opbevare det i en kølekasse, men det bedste er jo at smide ud løbende, når du finder det. Ja, naturligvis. En bunke, og have det liggende i en halv time, inden du går ud med det, for eksempel. Og det vil jeg anbefale, i stedet for at putte det i et køleskab, og det bliver glemt et eller andet sted. Jeg er med på. Jeg vil bare derhen, hvor vi ikke lader det ligge i 4 timer, for eksempel, inden vi har sorteret færdigt fra klokken 10 til klokken 14, for eksempel, ikke? Der må vi ikke lade det ligge, så det ikke tiltrækker rotter og så videre. Ja, det vil jeg lade være med. Ja, fordi det må de jo heller ikke i butikkerne. Der skal de jo enten kassere det ud i container med det samme, eller opbevare det på køl, indtil de smider det ud. Men du ved så godt, at det her kan betyde, at vi mister rigtig mange frivillige, ikke? Det håber jeg jo ikke. Nej. Nu kan jeg kun tale om min erfaring her fra Vejle i hvert fald. Og der er en af de ting, der kan vi bare sige, det er et gode. Det er jo, at når der er noget, som ryger... Ja, så en helt anden ting var, de køleskab, det ikke må være i, er det dem, som er inde i butikken, hvor for eksempel, du ved, i Vejle har vi et bagområde, hvor vi kun har frivillige køleskab. Det er ikke langt nok væk, så det er adskilt til, det ligger i frivillige køleskabene der. Det må heller ikke komme i et frivilligt køleskab. Nej, okay. Godt. Men altså, konsekvensen vil bare gerne være, at fordi os, der har sorteret på dagen, og nu siger jeg bare, hvordan vi gør det i Vejle, enten når du går hjem som sorterer og registrerer, eller når du går hjem som afhenter, eller når du går hjem som person, der udleverer, der har vi jo noget liggende i frivillige køleskabene. Det er der rigtig, rigtig mange, der får noget med hjem, og som er glade for, at de får for eksempel en hel pose med kød, som er netop gået på datoen i går, så det er så fint. Dem, som ikke har mulighed for det mere, dem kunne jeg godt forestille mig selv inklusive, at vi mister. Og det er vi indforstået med. Jeg tænker, det er lige på, vi kommer ind på lidt senere, når vi laver igennem spørgsmålene. Okay, ja, det er nok. Ifølge Fødevarestyrelsen, så er det sygdomsfremkaldende, og I kan næsten dø af, og folk kan dø af at få det udleveret. Og derfor må det ikke gives til nogen mennesker overhovedet. Nej, altså man skralder må jo godt tage det, kan man sige, hvis det er udenfor, ikke? Ja. Det er ikke sygdomsfremkaldende over for dem. Så, men vi vil jo ikke snakke mere om det nu. Vi skal bare finde en løsning, men jeg ved, Vejle, der kunne jeg godt forestille mig, at vi kommer til at miste mange frivillige. Endnu så Benjamin? Ja, bare lige for at forholde mig til virkeligheden. Nu tager jeg bare lige Slagelse som eksempel, som der har ringet i dag og fortalt, at deres skraldespand, de er proppet deroppe. Og indtil de bliver tømt. Nu står de så her ved næste åbning, og de står, og så de frivillige er så søde, at de siger, jamen her i sommertiden, hvor vi får tømt hver uge, vi tager alt det her skrald med hjem og smider i vores skraldespande. Det forefindes jo ret mange steder. Men så kommer det selvfølgelig ikke i en kølekasse eller noget, men er det også no-go, og hvad skal de så gøre af affaldet, når skraldespanden er proppet? De kan jo ikke bare smide det ved siden af skraldespanden derude. Eller er det stadig tilladt at tage det som affald, og så køre hjem med det og smide det i deres egen private skraldespande? Eller kræver det en seddel, hvor der står det affald, eller et eller andet i der? Det er jo bare, som sagt, Slagelse har lige meddelt mig nu, at de er proppet, og kan ikke, hvor de skal gøre affaldet. Det vil sige, at de har måttet ligge det et par sække inde i et rum ved siden af, at de kan først smide, indtil de kan finde nogen, der kan køre det ud til en butik og smide det ud, eller et eller andet.
Man kan jo ikke bare få tømt sådan fra. Det er bare sådan, hvad der foregår derude. Det er bare det, der er virkeligheden jo, at når de er proppet, og hvis der er frivillige, der vil tage det med hjem og smide ud i deres egen skraldespand for os. Når I kan se, at jeres skraldespand ikke, eller når at blive fyldt, det kan man nok se mere end på dagen, inden den bliver tømt næste gang i den frekvens, den bliver tømt med. Så skal man kontakte os så hurtigt som muligt, så kan vi lave en ekstra tømning. Men det er klart, at hvis I ringer og siger, nu kan der ikke være mere i skraldespanden, nu er der top på, kan I komme nu? Det kan ikke lade sig gøre. Men man kan jo godt se, at man har mere, end man plejer, og frekvensen ikke passer. Det ved man måske en dag eller to før. Så kan vi godt nå at få tømt dem. Altså i dag i Slagelse for eksempel, de har jo så haft varer fra i går og i dag, og at de har ikke haft så mange brugere, de havde ønsket. Det vil sige, at de har meget affald i dag. Og så, hvis der ikke har været så mange, hvis der har været masser af kunder, så havde de jo ikke haft det her. Men nu står de med det her problem deroppe, for eksempel. Det er altså mest frugt og grønt, så det er jo ikke noget sidste anvendelsesdato var. Og det er frugt og grønt, der ligger i sækkene, men det kunne så godt have været i kød. Vi snakker om nu her, det er sidste anvendelsesdato var. Ja, men det kunne lige så godt også være sidste. Det er en overlevering, hvor vi ikke må gøre. Ja, men spørgsmålet var også bare, at om de frivillige... Det var også bare, om de frivillige stadigvæk må tage med hjem og smide deres egen skraldespand, hvis der er overbelastning. Frugt og grønt og alt almindeligt affald, som ikke er sidste anvendelse. Det er kun sidste anvendelse, der er problem. Du bliver ikke dødeligt syg af en tomat, der ser kedelig ud. Så det må de jo gerne tage med hjem. Sidste anvendelse må de ikke tage med hjem. Og bare for at skære helt ud, det kan måske også spørge lidt efter, hvis der ikke er plads i skraldespanden. Så alle varer over sidste anvendelsesdato skal stadig ud fra rummet, inden vi åbner. Om det så skal stå i en sæk oven på skraldespanden, og den er lukket, indtil at de frivillige eventuelt kan køre den sted hen, eller hvordan det skal løses. Det må bare ikke være inde i madvæsenet. Det giver en bøde. Tak. Okay, tak. Marilyn? Hej. Altså for det første skal jeg lige høre, hvis jeg nu har 35 poser salat til min hønsemand til øverst, må jeg godt sælge det til en håndteringsgebyr på 35 kroner? Er det salat, der er over sidste anvendelsesdato? Nej, de poser, det er bedst for. Det må jo godt. Ja, hvis jeg ikke når at uddele dem. Nu havde vi sidste uge 47 poser fra Dagrofa, som var en kæmpe isbærposer. Og dem nåede vi ikke at uddele. De gad ikke engang at have dem ekstra. Så ringede jeg til ham og sagde, at han kunne komme og hente dem. Men det må jeg jo så ikke mere. Med mindre jeg siger til ham, at han skal give 35 kroner håndteringsgebyr, så må jeg vel godt. Udfordringen, det ligger lidt i, at vi ikke må markedsføre nogle af vores varer til dyr. Det er lidt der det er der, vi kommer i kampolage med fødevarelovgivningen. Det er, at vi må ikke sige, at vi har nogle produkter eller nogle overskudsvarer, som der går til dyr. Godt. Ja, men fint nok, så ved jeg det. Så i princippet, du må ikke ringe til ham og så sige, hej landmand, jeg har en hel sæk med salat til dine dyr. Vil du komme og hente dem for 35 kroner? Fordi så bliver det markedsføring til det. Men du kan jo sagtens sige, jeg har helt vildt meget salat, som der er, at familien kan spise. Altså i princippet. Man kan gerne ringe til ham og sige, at vi har varer i overskud. Måske er der noget, der interesserer dig. Vil du komme forbi og købe det for et gebyr? Ja, godt så. Tjek ved det. Det næste er, at vi har i Kolding fået at vide af diverse nettoer. Fødevarestyrelsen har kontaktet dem og sagt, de må ikke uddele sidste anvendelsesdato til os længere. Det er også korrekt. Det må de som udgangspunkt ikke. Så der vil... Der kan ske fejl, men rent lovgivningsmæssigt, hvis vi følger den 100%, så må de ikke udlevere det. Så det burde jo... Hvis ikke det er gået på dato. Ja. Ja. Så det vil sige, at på sigt vil det jo give sig helt, altså selvfølgelig det en gang imellem kommer der en havser igennem, men på sigt vil det jo give sig helt af sig selv, at vi ikke får det der mad mere til de frivillige, som vi har fået indtil nu. Præcis. Det giver jo helt af sig selv i stå. Ja. Godt. Det er jo også derfor, det er jo ikke som sådan os, der har lavet en fejl ved at tage sidste anvendelsesdato ind.
udfordringen, den har jo ligget i, at vores samarbejdspartnere på tidligere, de jo egentlig skulle have smidt det ud, inden at de har gjort det klar til uddeling til os. Ja, vi kan jo selvfølgelig stadig have nogle varer, som der ikke er vores sidste anvendelse, men ligesom ligger i vores madvarer, kommer over sidste anvendelsesstatus, som vi skal behandle på den her måde. Lige præcis. Okay. Nej, jeg vil bare sige, altså det var den information, vi har modtaget fra diverse nettoer, at de er blevet kontaktet af Fødevarestyrelsen, at de ikke må uddele det til os længere. Ja. Så det kommer helt af sig selv. Og jeg tror så også i Kolding, det koster frivillige. Det er svært. Ja. Det er noget, vi har haft med i vores overvejelser, men overvejelsen, det går ligesom på, at vi bliver nødt til at overholde de regler, som der er, for ellers så kommer vi til at få en masse bøder, og det er for dyrt. Så vi bliver nødt til ligesom at tage det med os og se, hvad der sker, og så må vi lave nogle forskellige tiltag i forhold til at få frivillige ind på nogle andre måder, hvis det er, at det ser forstemt ud, efter at vi ligesom begynder at leve efter de her regler. Altså, hvis I har idéer til, hvad vi kan gøre for at undgå at tabe frivilligt, når ikke vi må det her, som ikke koster millioner, så vil vi jo gerne have de idéer. Fordi vi er jo godt klar over, at det her har været vigtigt for de frivillige, men vi er jo nødt til at holde lovgivningen. Ja. Skal vi gøre det? Tak, Madeline. Ringsted. Ringsted? Ja. Jeg prøver lige at trykke på knappen. Med hensyn til smør med sidste anvendelsesdato for eksempel, er det det samme som kød? Alt sidste anvendelsesdato. Ja, okay. Det var bare det spørgsmål. Og et lille tillægsspørgsmål. Kan man få en oversigt over, hvornår de skraldespande bliver tømt på et tidspunkt? Ja, det drømmer jeg selv om. Jeg er blevet lovet det. Okay, tak, Jan. Så, ja. Tak, det var bare det. Tusind tak. Linda? Ja. Er jeg igennem? Ja. Nå, men altså, jeg stemmer jo i henhold til frivilligproblemet, og der giver jeg Thomas ret, og jeg giver også Kolding ret, at vi er i knæ, og det bliver svært, og folk er stressede, og folk er bange for at gøre noget forkert. Jeg har lige snakket med Tina om det i dag, som ligger godt nok syg, men vi har vendt det. Og jeg er jo med i det her, fordi at, jeg synes, det er fedt, og jeg synes, det er et fedt koncept, og jeg har fint med at sælge det, fordi ideen er kanon. Men altså, når I hører selv, hvor mange restriktioner der er kommet, og vi skal stå her og sige, at det kører bare lige derudad, og det er ikke noget problem, og I møder ingen udfordringer, så står jeg lidt, synes jeg, og lover noget, som vi ikke kan holde. Og jeg står jo med folk, der siger, jamen, hvad gør vi, hvis de kommer? De er jo helt paranoide over, at de kommer. Ikke også? Så jeg tænker, vi skal ikke bare tro, at det her, altså stormen er her, og folk, de kan ikke overskue det. Og jeg tænker også, skal jeg som frivillig gå og slukke branden hele tiden? Det er jo heller ikke fedt. Så jeg tænker, vi skal virkelig tage det her seriøst, og jeg ved ikke, hvad der de vil opnå med det. Altså Tina og jeg, vi snakkede om, at der er altid nogen, der vil shitstorm folk. Men altså, er det bare for shitstorm også, de har gang i det her? Eller hvad er det, det handler om? For hvad gør Fødevarebanken? Hvad gør alle andre? Hvorfor er vi blevet kommercielle lige pludselig? Er det fordi, vi har folk ansatte, eller hvad? Jeg synes, der er mange spørgsmål, og nu skal vi jo den 1. juli ned og modtage donation fra Danfoss Jubilæumsfonden. Som jeg sagde til Tina i bilen, jeg er da bekymret for, hvordan jeg skal stå og forsvare, at vi havner i det her shitstorm 24/7. Så jeg synes, at vi har et kæmpe problem. Og jeg elsker mit arbejde, og jeg har 5 plejebørn, og jeg går gladrent. Men jeg må sige, at de sidste par måneder har godt nok været. Jeg har været med siden september, og gået med i ledelsen også. Jeg synes ikke, det her det er særlig sjovt. Som jeg sagde til Tina, jeg kan godt stå og klappe hænder af det her, men det er svært. Og jeg kan sagtens sælge det, men vi skal også prøve at kigge på, hvad det vi har gang i. Og jeg ved godt, lovstof er lovstof, men så skal vi måske have et helt andet koncept kørende. Fordi at det stresser, og det berører folk. Det gør det. Jeg tror, det var det. Jeg tror, jeg vil starte med at sige, at når man tager imod Fødevarestyrelsen, så er det ens juridiske ret, at man altid må ringe til det, vi kalder en supervisor. Så hvis der er noget som helst i tvivl om, når Fødevarestyrelsen er ude, må I altid ringe til Tina, til Gert, til mig,
nok helst ikke Gert, han er bedst til genbrugstøj. Men til nogen, der ved noget, og der kan hjælpe, det må man altid gøre, og den mulighed vil vi altid anbefale, at I benytter jer af. Så det er den absolut største anbefaling, jeg kan give videre herfra, hvis man er nervøs derude. Og ellers er det vigtigste egentlig at have styr på sin risikoanalyse og sin egen kontrol. Hvis de frivillige har læst den igennem, og har sådan det grundlæggende på plads i forhold til det, der står i den, og de ved, hvor den er henne, når I kommer derud, så bør der være styr på alt, og så bør de kunne sætte en finger på noget som helst Fødevarestyrelsen, når de kommer derud. Så den her risikoanalyse og egenkontrol, det er Bibelen i forhold til Fødevarestyrelsen, når de kommer ud, og den skal overholdes. Jamen, den har jeg forstået, Rasmus, og det tror jeg også, de andre har. Men det er jo lidt, som både Thomas og som Kolding siger, det er jo nogle helt andre grundlag nu. Ikke? Altså, det er jo nogle helt andre terms, vi er under. Så jeg tænker også, at vi bliver nødt til at hjælpe os igennem det, sådan så vi kan overskue det. Fordi ellers så tror jeg, at folk siger, jamen, hvorfor skal jeg bruge min fritid på det her? Altså, der er reelt kommet 2 forandringer nu her. Det tror jeg, at vi skal være helt skarpe på, at det er 2 forandringer, der er kommet. Det er ikke fordi, de kommer og siger, at I skal gøre noget fuldstændig anderledes, eller det er helt vildt mange nye ting, I skal ud og lære i forhold til tidligere. Det ene, det er, og det er jo ikke en ny ting, men det er, at vi skal dato-tjekke, at der ikke er nogen varer, der går over dato i køleskabene. Og det må I selvfølgelig, og det er heller ikke måtte have før, der går over sidste anvendelsesdato. Før har I bare kunnet putte det i frivillige køleskabet, og det kan I jo så ikke længere. Det er den ene ting, der er lavet om. Og den anden er, at I ikke må putte det i en kasse, hvor der står det til dyr. Så det er jo de 2 forandringer, der er kommet i den her proces nu her. Og jeg kan godt se, der kan jo være noget i forhold til, at vi har også været virkelig ops på mange af de her regler her i de sidste par måneder. Sådan, så det, og plus at Fødevarestyrelsen, de har jo været haft mere fokus på, at alt skal overholdes, og måske også har læst reglerne lidt anderledes. Så der er jo sket nogle ændringer, som vi jo også prøver at finde ud af, hvordan er det, vi kan få det ud til jer bedst muligt. Og så har vi gjort det meget sådan via jer som ledere, frivillige ledere, sådan at vi orienterer jer om det, og så ligesom at I så skulle viderebringe det ud til folk i Oasen. Men i går fik jeg for eksempel fra Agnete en god idé om, at måske lave et eller andet kursus-ting, eller et eller andet modul i forhold til Fødevarestyrelsens krav. Sådan, og det er jo sådan nogle ting, som vi også sidder og tænker i. Sådan, det kunne godt være en god idé, at vi får lavet et eller andet. Måske noget video, som at man kan sætte de frivillige til at kigge på, sådan, som der måske ikke var timer, men at der måske var, hvor vi lige ridser de vigtigste regler op, så lige op på det, om vi gerne så vigtigt. Når man er der et eller andet i det her område her, som jeg står med nu her, så vil jeg i hvert fald, at I skal kigge lidt mere ned i, sådan, hvad var det præcis, der skete med det her? Hvad var det, jeg skulle præcis gøre opmærksom på? Sådan så at I også får en hjælp den vej. Altså, vi har begyndt at tænke ind i nogle af de der ting der, som... Ja. Men det, der er lidt brug for jer, tænker jeg, det er jo også ligesom at sige, hvordan tager jeres frivillige det? Og det er nok forskelligt fra madoase til madoase. Der kan være nogle madoaser, hvor de frivillige siger, det er godt nok trist, men det er der ikke noget at gøre ved, og så kører vi videre som nu. Der kan være andre madoaser, hvor de frivillige siger, hvis det er på den her måde, så kan vi slet ikke være med, og vi får ikke noget, og det er urimeligt. Hvad skal der til sådan et sted? Og så er der måske nogen, der ligger sig midt imellem. Og jeg ved ikke, fordi det er jo ikke sådan, at vi kan sige, at I kan tage al maden selv, det I får ind, og give til de frivillige. Men hvad er der nogle gyldne middelveje? Kan man holde altså nu er det bare sådan idéer. Jeg har ikke sådan noget, men kan man holde et lotteri over nogle af de der varer, som vi godt må uddele, og sige, jamen så trækker lodder med en ting hver dag blandt de frivillige, eller vi giver dem et eller andet. Det kommer også an på, hvor mange madvarer I har. Eller kan vi tage noget fra til de frivillige? Altså i forvejen må de frivillige jo godt få noget. I skal bare ikke støvsuge madoasen for alle de bedste varer hele tiden. Nej, men det er godt det er jo sådan nogle ting, man er nødt til at sige, hvad bliver konsekvensen af det her? Altså, hvad kan vi gøre for at stadigvæk at holde på vores frivillige? Og hvis vi siger, jamen vi har 20 frivillige, de stopper alle sammen nu, så er vi jo nødt til at forholde os til det. Vi kan desværre ikke leve om på reglerne. Det er jo ikke os, der ønsker de her regler velkommen. Altså, vi ved bare, at hvis ikke I gør sådan her, hvis ikke I smider det ud, så næste gang Fødevarestyrelsen kommer på besøg, så får vi en bøde på 20.000. Og det er vi ikke vanvittigt interesseret i. Nej, selvfølgelig ikke, ja. Det er jeg godt klar over. Men virkeligheden er bare sådan, den er. Og det er jo der, I bliver nødt til også at tænke, at vi kan jo godt rende ud og slukke brænde og stå med fanerne og hvad ved jeg.
Men hvis vi hele tiden bliver skudt i sænk, så er det jo svært. Ikke? Ja. Og det er derfor, jeg synes, vilkårene er bare blevet så anderledes, at vi har et issue. Og Tina og jeg, vi har også snakket om, at vi skal have ja-hatten på. Og det håber jeg heller ikke, I hører, jeg ikke har. Men jeg har bare et dilemma i, at nu har vi lagt flere opslag op, og vi har flyers ud. Vi fik i starten, men der er bare ikke nogen. Jeg ved ikke, om det er varmen. Det skal jeg så ikke kunne sige. Men der sker bare ingenting. Og det er bare... jeg ved ikke, hvad jeg skal Shanghai med hende. Altså. Men det var bare lige virkeligheden fra Sønderborg. Jeg tænker også, som jeg kan høre, både at Vejle og Kolding tænker jo også det samme. At jeg tror, det bliver op ad bakke. Det gør, selvom det er en pissegod mission. Altså, jeg tænker, hvad siger regeringen til, at de er sådan efter os? Er de bare med på det, eller hvad? Altså, de er jo ikke ekstraordinært efter os. Det er os, der har haft besøg i det her tilfælde, men reglerne er de fuldstændig samme for alle andre madspilsorganisationer. Og skal jo underlægges de fuldstændig samme regler. Det er det EU-lovgivning, og det er, så det er jo noget, der for alle EU-medlemslande skal følge de her regler. Så om det er madspilsorganisationer i Danmark, eller i Belgien, eller i Frankrig, der er reglerne de samme. Men jeg hører bare lidt, at vi bliver hængt ud som en kommerciel butik. Men og det synes jeg måske ikke er det fedeste ryg at have. Hvad? Det ved jeg ikke, hvor du hører henne. Nej, men det er bare noget, vi har haft liggende på vores interne oplæg. Jeg har vist det til Tina, at man synes egentlig, at Stop Spild er en kommerciel butik, så burde vi jo gå og dementere det og sige, det er vi jo ikke. Nej, det er vi heller ikke. Ja. Men ja, vi får bare godt. Vi må se. Altså det, som Gert også sagde før, det er virkelig vigtigt for os at høre, hvad jeres behov er. Også det der med, hvis der er nogle frivillige, der siger, nu har jeg ikke lyst til at være en del af det her mere. Så hvis I kan spørge dem om hvorfor, eller hvis jeg har en fornemmelse for det, så bring det endelig videre, fordi så kan vi meget mere målrette, hvad det nu er, om det er rekruttering eller fastholdelse, hvad vi ligesom skal ud i, sådan, så vi ikke begynder at søge på noget, hvor vi egentlig havde brug for, at grundlaget skulle have været ændret, inden vi ligesom søgte på det. Sådan, så sig endelig til, hvad behovet er derude. Jeg kan måske lige hurtigt sige nu, fordi der sidder måske nogle spørgsmål derude, for vi har selvfølgelig også snakket om, men det er så fint. Jeg stopper her. Tak for det. Det er lige noget andet, men det er egentlig mere til jer alle sammen, hvor vi har snakket om, hvordan kan vi prøve at lave en eller anden ramme, hvor det er mere tydeligt, hvad må alle de frivillige egentlig godt få med hjem med varer, fordi de må jo som udgangspunkt alle sammen gerne få en pose varer med hjem, når de er på vagt, hvilket jo er noget, vi er sindssygt glade for og stolte over, at vi kan få lov til at give til de frivillige, når de er der. Og det vi lidt hører på nogle af jer, at I har savnet en fælles ramme for, hvad en frivillig må tage med hjem fra en vagt. Så vi har prøvet at lave et nyt skriv, der laver sådan en overordnet bud på en ramme, at alle frivillige må tage med hjem, men hvor der også står det her med, at de ikke må, at de her sidste anvendelsesdatoer og de her ting, der nu skal være. Så I får et skriv fra os til de frivillige kan give i forhold til, hvilke varer må de gerne tage med hjem, og hvilke varer må de ikke længere tage med hjem. Så det får I alle sammen ud efter i dag. Ja, vi har en masse spørgsmål nu her. Den næste er Jyderup. Ja, det er Helene fra Jyderup. Allerførste, det var det, du siger nu, der kommer og skriver over, hvad de må tage med hjem. Kommer an på, hvor meget der står omkring kød og smør, fordi hvis de må tage det med hjem, så lukker vi nu, fordi vi har cirka 6 pakker kød, hver gang vi åbner, og 6 pakker smør. Så hvis de frivillige må få, så er der ikke mere tilbage. Men nok om det. Mit spørgsmål går egentlig på det der med dyrefoder. Jeg bliver helt forvirret nu. Er det kun det, der hedder sidste anvendelse? Altså har vi gulerødder og tomater og sådan noget, må de så godt få det, og gammelt brød? Eller de må slet ikke få noget? Nej, vi må slet ikke give noget, der ender som dyrefoder, og det er teknisk, fordi at vi omklassificerer varerne til at være et nyt produkt. Og derfor så skal vi simpelthen de der poser salat der, så blev jeg lidt forvirret og tænkte, så måtte man godt noget, og så måtte man ikke noget, og ja, så blev jeg lige forvirret. Nå, men nok om det. Alle må jo som udgangspunkt komme ned og handle hos os som privatforbrugere. Om de går hjem og spiser den mad selv, eller om de vælger at give den til deres dyr, det kan vi jo ikke styre. Men det handler om, som Mike sagde, markedsføring og måden, vi formidler det på. Så hvis der er en kasse, hvor der står til dyr, det er no-go. Vi må ikke skrive på Facebook, at man kommer hen mad til dyr. Men man må gerne som privatperson komme og betale de 35 kroner og få med hjem til sig selv. Og hvad du så gør med det, og hvad du vælger at få, er op til dig. Okay. Så er det næste, der er, at vi har Rema, og nu kan jeg forstå, at der er rigtig mange, der sorterer sidste anvendelse fra ude i butikkerne. Det gør vi desværre ikke. Men
Rema vil jo have, at vi også registrerer sidste anvendelse. Står I så, der gør det, og registrerer ude i butikkerne, eller hvad? Fordi der vil vi jo få et problem, fordi vores Rema, han går meget op i, at der også er registreret det, vi smider ud. Så kan det jo ikke hjælpe noget, vi bare har smidt det her skraldespanden. Så skal det også være registreret. Jeg tænker, at vi overordnet bare vil prøve at tage en dialog med supermarkederne i forhold til at se, om vi kan sikre noget, der gør, at vi ikke får det med ud til os. Godt. Tak. Ja. Benjamin? Jeg tror, vi bygger først. Vi først. Okay. Ja, jeg tror, du sagde det, men jeg skal bare lige være helt sikker. Hvis der står sidste anvendelse, og den er først om 4 dage, må den godt ligge i butikken og blive uddelt indtil den dato? Ja. Godt. Lige så snart den er gået over dato, må den ikke udleveres. Nej, godt, jeg skal bare være sikker. Og så bare lige en kommentar til det der med frivillige. Det har vi ikke, jeg synes ikke lige, vi har oplevet det i Viby, at der forsvinder frivillige, men de udtrykker selvfølgelig, at de synes, det er super, super ærgerligt. Men jeg håber da også, at vi kan være gode ved den på en anden måde, ved at ligesom at sørge for, at de andre ting, der kommer ind, at det er noget, vi kan prøve at fordele på et eller andet muligt, sådan så de føler, at de får nogle goder en gang imellem os, uden at tømme butikken. Så det håber jeg, at vi kan holde ved i hvert fald. Vi har ikke oplevet, at der er nogen, der er gået endnu. Yes, det er modtaget. Tak. Benjamin? Ja, jeg vil også sige, at det er jo en periode, vi skal igennem, fordi butikkerne vil også blive bedre til at ikke give os de her sidste anvendelsesdatovarer. Men for hver dårlig historie, vi får med det her sidste anvendelsesdatovarer, det er jo sådan noget, der blandt andet vil skade Danfoss, at de ikke vil give os penge. De er til gengæld stolte over, hvis vi netop kan holde sidste anvendelsesdatovarer væk, så der ikke er nogen, der bliver syge, som de tror ude i verden, at man bliver. Jeg ved jo selv, at udover at jeg gør det her med hjertet, og man gør noget godt for andre, så kan man jo også mange steder selv få lov til at købe en portion på lige fod med brugerne til 35 kroner, for det var vi med på den måde. Men jeg skal også sige, at vi arbejder også på højtryk på at skaffe nye firmaer og butikker til jer alle sammen, så I kommer op og får endnu flere varer, så der forhåbentlig er til, at man kan lave nogle lækre frugt- og grøntposer til de frivillige. Og jeg ved jo selv, hvis jeg går i Netto og skal give 35 kroner for 6 ferskener og så videre, så får jeg hurtigt brugt 300-400 kroner. Så det er jo en bonus i sig selv også, at man kan få det med hjem, udover at man selvfølgelig gør noget godt. Jeg ser heller ikke noget i vejen for, det ved jeg ikke, men nogle smoothieskasser eller ikke affaldskasser, men kasser, hvor der er noget, du kan bruge. Det er ligesom når vi laver byttekasser. Hvis der er noget, der ikke folk ikke kan bruge, så kan folk vel godt få lov til at rode i det, der er, så længe det ikke er sidste anvendelsesdatovarer. Men og så også, som Rasmus siger, så er det jo ikke op til os at vurdere, om det, så længe de bare er gjort klart, at det er noget, I kan bruge i jeres husholdning, så tag det. Om de så bruger det til dyr eller hvad, det er jo ikke vores ansvar, så har de taget det væk fra os. Det skal bare være tydeligt, at det er til dem selv, hvis de kan bruge noget af det her, der er agurkerne er lidt stødt og sådan noget der. Tænker jeg, men det må Rasmus lige svare på. Om gassen kan stående med det her, kan du bruge noget derhjemme. Men jeg tænker, at jo flere gode historier vi får, jo bedre bliver det også for at få donationer lokalt og få flere butikker med. Og der er jo sindssygt mange virksomheder derude nu, der ikke donerer endnu. Og det er jo det, vi har siddet og arbejdet på, at der bliver mere og mere til jer. Så der forhåbentlig også bliver mere og mere til jer frivillige, uden det går ud over brugernes varer selvfølgelig. Og ellers er der også det der med, at man selv kan give 35 kroner og få givet det med på lige fod med brugerne. Ikke? Det var egentlig bare lige det. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstod, hvad du mente. Men vi må ikke lave en affaldskasse ind i madvæsenet, fordi så har vi vurderet, at varen er kasseret af affald, og så laver vi en overlevering af affald til en forbruger. Så det må vi ikke. Hvis det støtte æbler og sådan noget, og agurker, der er lidt forslået og sådan noget, så må vi ikke... Hvis det bliver tydeligt, at det er affald, så har vi vurderet, at varen ikke er egnet til menneskekonsum. Og derfor så kan vi ikke overlevere det. Jeg tænker også mere på, hvis det ikke er det, der er rødt, så man det, vi kan se, fordi vi synes ikke, det er flot nok til at ligge til vores kasser, men det er egentlig flot nok til, at man lige brækker et lille stykke af gurken og sådan noget, og om det så kunne være op til folk selv, om de vil have noget af det med her til husholdningen. Så som udgangspunkt må der ikke ske en overlevering af varer, vi vurderer ikke er egnet til at blive spiste mennesker, eller som er affald. Okay. Jamen, så er vi jo hen i bonusen af den pose med varer, hvor man måske får for 300-400 kroner frugt og grønt, fordi det er så skide dyrt derude. Og vi så skal arbejde på servicekontorets side af at skaffe flere leverandører til madvæsenerne, så vi også er i gang med. Tak. Så er vi tilbage til Østerbrug. Ja, hej. Karoline her. Tak for alt det, I spørger om.
rigtig gode spørgsmål. Vi er jo en smule anderledes, fordi vi har et køleskab hos os. Og vi er virkelig blandet folkefærd. Jeg er en af dem, der kun spiser økologisk. Og det kommer der heldigvis ikke så meget ind af mere. Det ser ud til, at folk køber det økologiske, eller det bliver givet til Too Good To Go. I don't know. Men vi har jo hos os gjort brug af kølekasser til de frivillige. Må de komme i brug igen i forhold til udlevering til de frivillige? Det er jo ikke noget, vi kan give i vores håndteringskasser. Det er jo ligesom en form for løn til dem, der både kører og står på gulvet, som vi kalder det hos os. Jeg vil starte med at sige, at jeres situation ændrer sig forhåbentlig snart. Vi skal ind og godkende det lokale i forhold til parken om lidt. Vi kan have køleskab på fredag. Og så håber vi, at det meget hurtigt. Så det skulle gerne ændre sig lidt. Okay, tak. Så har jeg sådan lige et forståelsesspørgsmål, og I har måske nævnt det. Men hvordan er reglerne for det mad, der hedder bedst før? Det kan spises, så længe varen ikke er synligt dårlig. Også efter dato. Og må vi have det? Ja, sagtens. Vi har skrevet ind i vores risikoanalyse, tror jeg det er, at vi anbefaler, at vi maks har det i madrøsning 7 dage over dato for ferskvarer. Okay. Og så var der lige det her med registrering af affald. Der har jeg også været ude for, når jeg kører rundt, at de gerne vil have, at man registrerer det. Men det er også noget, I så vil få styr på, så vi ikke skal stå med apps og iPads, så jeg ved ikke hvad, ude ved affaldscontainerne. Hvis I har nogle specifikke butikker, så må jeg gerne sende en mail, så giver jeg med hvilke butikker det er. Eller oprettelse af inden for citronellen. Okay, tak. Tak. Nordborg. Det er lige i henhold til sidste anvendelse. Vi får også et problem med mange af vores frivillige, hvis vi ikke snart må benytte sidste anvendelse igen. For 1/3 af vores varer, de er cirka sidste anvendelse. Det er det, vi har snakket om de sidste lange stykke tid, at det kommer ikke til at blive til noget igen. Det skal kasseres. Selvom der er flere dage tilbage, fordi flere er sure over, i dag har vi den 24. Hvis det går den over sidste anvendelse, der holder til den 26. At vi ikke må sælge den, de er rigtig sure over det, fordi de gør det for at redde maden. Alle varer, der går over sidste anvendelsesdato, må der ikke ske en overlevering til et andet menneske. Du må gerne sælge varer ved sidste anvendelse, hvis ikke datoen for sidste anvendelse er nået endnu. Så når vi i dag har den 24. og du har en vare, der står den 26. på, må du gerne sælge den, og du må i princippet også gerne give den til en frivillig. Til og med den 26. Til og med den 26. Når vi når den 27. Hvis ikke du har givet den til en frivillig den 24., 25. eller 26. eller solgt den til en anden, så skal varen smides ud. Så må den ikke forefindes væsen længere. Okay. Der var bare blevet sat noget andet op, og det var det, flere folk var sure over, fordi vi får så meget sidste anvendelse, og vi har en butik, der støtter meget op om det, og giver os med holdbarhed 3-4 dage. Kan det holde endnu? Det er bare vigtigt, at I har en ny datokontrol hver dag, inden I åbner. For hvis den er gået over dato, så skal den jo blive passeret. Ja. Så siger I med risikoanalysen, i henhold til pølsehorn, står der noget med, må vi eller må vi ikke have pølsehorn? Lige nu må I ikke. Men hvis vi får en godkendelse fra supermarkedskæderne, og hvor de vurderer, at vi godt kan, så må vi gerne. Og det er noget, at Fødevarestyrelsen har nævnt i den omgang. Så det er en proces, der er i gang. Ja, for der smider vi snart en hel skraldesæk ud i ugen. Bare med pølsehorn og focaccia og det. Men må de frivillige godt tage det med hjem, for det er jo ikke markeret som sidste anvendelse. Det er stadig en vare, der er vurderet til ikke må spises. Så nej. Okay. Tak. Thomas? Ja. Thomas?
Tina er også på. Nå, det er Tina eller hvad, måske. Sådan der. Det er det der med, når man lige går væk. Skal vi tage den her i stedet for? Er du der, Thomas? Ja, I kan godt høre mig. Nej, det er jeg, Tina. Ja, det var Thomas, ikke? Det var mig, der skulle sige noget. Det er dig, Thomas. Det er Thomas. Ja, jeg fortsætter. Jeg skal bare være 100% sikker på, nu har vi en frivillig dernede, et eksempel, som kommer til at putte noget over sidste anvendelsesdato ind i køleskabet. En ting. Så kommer Fødevarestyrelsen, så ser det den ene ting. Hvad er konsekvensen? Nu ser du bøder på 10-20.000 kroner. Er det det der, eller er det bare en anmærkning? Er det en sur smiley? Eller er det en bøde hver gang på 20.000 kroner? Det kan vi ikke give et præcist svar på, fordi det er jo egentlig op til den lokale kontrollant. Hvis der kun ligger en enkelt vare i, og der ikke er nogen andre fejl i madvæsken, så vil jeg vurdere, at du kan få en påtale. Men hvis der bliver fundet, for eksempel, der er beskidt i et hjørne, og der er et eller andet også, så kan det godt være sådan noget, der samlet giver en anmærkning. Bøderne starter fra 10.000 ved sidste anvendelsesdato. Men bøderne er jo først der, hvor du har gjort noget sådan flere gange-agtigt. Igen, jeg står som leder, frivillig leder af Vejle, og jeg kan jo ikke garantere, at der ikke er en eller anden frivillig, der kommer til at putte noget sidste anvendelse over dato ind et eller andet sted, eller lade det stå, eller ja, i et køleskab efter klokken 2. Hvis det koster 20.000 hver gang, så er vi jo hurtigt lukket i hvert fald. Det er sådan den ene ting, men ja, det kan give et svar, men ja. Den anden ting var så lige et forhold til det med netop med en som mig selv, som er glad for at få et pose med af frivillige køleskabet. Det gør jeg jo, fordi, eller der er selvfølgelig også det der med kørepenge, hvis man har mulighed for at få noget med fra så vi så ikke må mere, så er vi nødt til at tage noget af det inden for butikken. Og så er vi i hvert fald, ja, med det skriv, I siger, nødt til at lave en ordning for dem, som kan tage en pose mad med hjem. Igen kan jeg bare se en udfordring i det, også med mig selv, at så er det et spørgsmål om det. Jeg ved ikke, om du kan høre os, Thomas. Du hakket utrolig meget under hele spørgsmålet for os. Indtil nu har vi jo som frivillige ikke taget fra butikken, men det er jo så det, vi er nødt til at bevæge ind i. Kan vi sige det sådan? Ja, det kan man sagtens sige. Ja, okay. Yes. Og i forhold til det andet spørgsmål, du sagde, eller det andet, du fortalte om, altså vi er opmærksom på, at der vil ske fejl. Selvfølgelig ved der det, vi er bare mennesker alle sammen. Og det er jo bare nu her, vi prøver at indskærpe tingene, sådan, og ligesom prøver at gøre ekstra opmærksom på det, så vi er ekstra fokus på det nu her. Og vi har en forhåbning om, at vi selvfølgelig bliver mere skarpe på det alle sammen ude i oaserne og sådan, men vi er også med på, at det er mennesker, vi arbejder med, sådan, og vi er også selv mennesker, sådan, så der vil selvfølgelig være fejl indimellem. Vi håber bare, at vi har en forhåbning om, at vi jo alle sammen strammer så meget op, som vi nu kan, men også opmærksom på, at vi skal fejl. Men Thomas, i forhold til vi skal tage inden for butikken, det har vi jo forståelse for, men det er jo det er interessant, hvis I som ledelse kan sige, hvordan kan vi tage noget fra butikken, men stadigvæk begrænse det? Fordi hvis I nu har haft meget sidste anvendelse, og I siger, at vi skal have lige så meget inden for butikken nu, hvis det så betyder, at I stort set ikke kan have nogen kunder, så giver det jo ikke ret meget mening længere. Altså så det er der, jeg siger, kan man gøre et eller andet i anden stil? Det var det, jeg sagde. Kan man trække lodder? Kan man have et lotteri? Kan man gøre et eller andet, der gør, at man får stadigvæk noget, men kunderne kan også få noget? Altså fordi det er jo lidt det. Ja. Vi har en lang række hænder stadigvæk, vi gerne vil nå igennem. Tanja, du står som næste. Tina fik lige spørgsmål. Tina fik faktisk behov for. Hvilken Tina? Diana Lund, Tina. Diana Lund, Tina. Ja. Det jeg egentlig bare sidder og venter på, det er at fortælle jer. Er der flere på? Nej, det var dig. Se, når jeg så går herover, så står der Max Speakers. Og den er fra. Nå, det jeg egentlig bare vil sige til jer, det var, at alt det, I lige har siddet og snakket om, jamen det står der jo sådan set allerede i vores papirer fra jer af, fra Stopspil af, at frivillige må tage frugt og grønt og en pose varer sådan set. Så jeg kan egentlig...
sige, at så vil der også blive taget meget mere fra det, som borgerne skulle have haft. Fordi at, i hvert fald i Dianlund, der må vi slet ikke røre uddelingskøleskabet. Og det kommer vi desværre til nu. Så allerede der ved jeg, at vi vil have mindre varer. Men der står i papirerne, at vi må tage en pose varer. Det vil bare aldrig gjort hos os. Så det er bare lige for at sige, det er en af de ting, og så vil jeg høre, skal der hænge lås på skraldespanden udenfor? Nej. Ikke et krav på vores side. Godt. Så har jeg en ting der. Det er godt. Tak. Tusind tak. Så nåede vi til Tanja. Ja, jeg vil sige, at selvfølgelig er det drønende ærgerligt, det med de varer her, vi ikke længere må udlevere til de frivillige, og selvfølgelig er de ærgerlige over det, men de må simpelthen ikke underkende vores rolle i det her. Jeg tror, at jeg har rigtig meget at sige, at vi møder dem i det og forstår deres frustrationer, men at vi heller ikke selv hælder på bålet der. Det her det er ud af vores hænder, det er jo ikke noget, Rasmus eller andre har prøvet at de lige finder på for at drille os. Det kommer ovenfra, vi kan ikke gøre noget ved det. Vi må få det løst, og så må vi prøve at være positive. Ja, tak til jer. Ja, tusind tak, Tanja. Og Ringsted? Ja, altså med far for måske at blive lidt upopulær nu, så synes jeg, at det kunne være meget rart, hvis man måske hørte lidt efter, når vi sidder til sådan en møde her. Fordi altså, vi sidder ret mange mennesker og bruger vores tid, og det gør vi også på alle mulige andre tidspunkter nede i oaserne, så det synes jeg bare kunne være rigtig rart. Og så har jeg et par ting. Jeg er jo sådan en skrabedulle, så jeg har ryddet meget ud i Ringsted, og jeg vil opfordre dem, der synes, det er helt forfærdeligt med de her varer, til at tænke, at vi jo heller ikke laver frivilligt arbejde for at få 5 poser kød med hjem hver dag. Altså, det er jo også noget med traditionen, som skal ændres i de oaser, hvor man er vant til at få rigtig meget. Den er i hvert fald blevet ændret i Ringsted, så det kan godt lade sig gøre. Så har jeg en ting angående Rema og registrering. Altså, vi er jo sluppet for at registrere i vores Rema, så jeg vil bare opfordre enten ledelsen eller de frivillige til at sætte det lidt på spidsen, fordi det er jo fordi, de ikke selv gider at registrere deres varer, at de sætter også til det. Så det var bare en lille opfordring, fordi vi registrerer ingenting i Rema mere. Det gør de selv. Så, det var de små 3 skrappe bemærkninger. Tusind tak. Ja, Inger? Hallo. Kan I høre mig? Ja. Kan I godt høre mig? Ja. Godt, tak. Jeg har haft lidt problemer med at komme på. Alle andre, der ikke taler, må gerne slukke deres mikrofoner og kun tænde dem, når det er deres tur. Okay. Så må jeg gerne tale nu. Tak, jeg beklager, at jeg kom lidt sent på. Jeg sad og rodede rundt på min mobil, og måtte så lige finde et andet sted og logge mig selv på. Så derfor har jeg to forståelsesspørgsmål. Det er rigtigt forstået, at vi stadig ikke skal have frivillig køleskab med varer, der er gået på dato. Er det rigtigt? Der må ikke være varer i, der er gået over sidste anvendelsesdato. Forstået. Så har vi noget andet, jeg gerne vil spørge om. Det er, at vi har jo hver tirsdag har vi en der kommer og henter rigtig meget til sine dyr. Og det kan jeg forstå nu, at det skal vi stoppe. Korrekt. Ja, ikke nik. Sig ja eller nej. Ja, korrekt. Ja, det skal stoppes. Okay. Godt, jamen det er forstået. Super, nej. Tusind tak. Susie? Jeg kan forstå, at vi er en lille smule forgangsmænd i Køge. Vores frivillige må allerede nu gerne tage en lille smule fra de almindelige køleskaber. Vi har ikke sidste anvendelse i oasen overhovedet. Så derfor må de gerne tage lidt. Jeg synes, det er mega fedt, at der kommer en liste. Det har vi egentlig allerede i forvejen. Udfordringen er, at det fungerer ikke rigtigt. De overholder det ikke. Så hvem skal egentlig rende og være politibetjent? Fordi
Jeg har allerede opsagt et par stykker efterhånden, fordi de ikke kan finde ud af, hvor meget de gerne må tage med hjem, selvom vi har en liste over, hvad man egentlig gerne må tage med hjem. Så hvordan håndterer vi lige det problem med at gå rundt og være politibetjente og stikke hinanden og smide ud? For vi kan heller ikke blive ved med at smide ud, fordi jeg har snart ikke flere frivillige tilbage, hvis jeg skal blive ved med at smide ud. Så hvordan håndterer vi det problem med den liste, og når de så tager for meget med hjem? Jeg tror, at altså først og fremmest, så tror jeg ikke, der er nogen, der skal være politibetjente. Det tror jeg er det værste, vi kan være for den kultur, vi gerne vil have i madræserne. Men samtidig så det, vi sender ud nu, er kan man sige, en anbefalet liste i forhold til, hvordan kan det se ud. Fordi der er jo ikke nogen af jer 35 madræser, hvor der 2 af der er ens, eller hvor I får den samme mængde varer hver eneste dag. Så det er jo en anbefaling. Der, hvor den kan blive svær, og det er også der, hvor folk de tager for meget, hvor man kan blive utilfreds, det er, hvis du tager 4-5 pakker kød, og du skal have 8 mælk og 7 smør. Det kan jeg godt afsløre, det står der ikke på listen, at man gerne må tage. Og i sidste ende, der vil vi jo hellere have, at de frivillige nærmest tømmer alt deres tilbage frugt og grønt, end at det kommer i skraldespanden. For hvis de kan bruge alt det frugt og grønt derhjemme, så må de jo hjertens gerne gøre det, end at det så skal smides ud. Og det er også det, der egentlig er lagt op til, hvis der er noget tilbage, når man går hjem, der ikke kan holde sig til næste gang, der er åbent. Om det så er køleskabet eller hvad det er, så tag det med hjem. Der er ikke nogen grund til, at det så skal kasseres. Så kan de frivillige lige så godt få gavn af det. Men det betyder selvfølgelig ikke, at man skal holde tilbage på de gode varer, og man skal lade dem ud i loksmørbrand, fordi den har man forudset sig på forhånd selv. Jeg ved ikke, om det var svar nok på de spørgsmål. Nej, jeg er stadig lidt i tvivl. Hvordan tænker I, vi skal håndtere det? Fordi jeg har en 6-7 frivillige, selvom jeg lige har opsagt 3, som jeg ved tager for meget med hjem. Hvordan håndterer vi det? Altså et er, at jeg kan blive ved med at sige det til dem, for de vil blive ved med at sige, at det er ikke rigtigt, eller det var fordi, jeg købte en ekstra kasse, eller det er bare skrald, jeg tager med hjem, så ikke det fylder i vores lidt fyldte skraldespande. Hvordan håndterer vi egentlig det her? Fordi det er et problem. Og det er ikke den ene oksemørbrad, der er problemet. Problemet er, at de tager 3 fyldte poser med hjem, fordi at det ser de andre gøre og sådan. Og det er det, der bliver for meget. Så hvordan håndterer vi præcis det der med, når de tager for meget, og vi bliver gjort opmærksom på det? Skal vi opsige dem? Skal vi blive ved at lave en løftet pegefinger? Eller indgå dialog? Det har vi også prøvet 100 gange. Det virker bare heller ikke rigtigt. Så hvordan håndterer vi det præcist? Jeg tror, vi gør noget andet, Susie. Fordi mødet lige nu, og for dem, der er interesseret, det er om Fødevarestyrelsen. Så jeg tænker, hvis det er okay, at vi skubber spørgsmålet som det aller sidste, og dem, der har lyst til at blive hængende og være med til at diskutere spørgsmålet, så kan vi lige tage det til aller sidst. Og så dem, der gerne vil have Fødevarestyrelsen, kan vi lige få kørt igennem. Er det okay? Fedt. Tak. Tusind tak. Tina? Jamen, jeg kom bare lige til at tænke på, hvad man kunne gøre for de frivillige, som Gert han nævnte. Det er jo nogle gange, man får nogle ekstra varer ind og sådan noget, og man kunne give dem et klippekort i måneden, for at de kunne købe nogle særlige varer, eller også købe nogle kødkasser. Det var bare lige en tanke, jeg fik. Tak. Så er vi tilbage til Karoline. Jeg har igen. Fra Østerbro, København, Parken. Vi har talt om i ledelsesgruppen om at holde en middag sammen med de frivillige, for ligesom vi føler os sådan meget adskilt, os der henter og dem der er på gulvet. Så det var en ting. Og så har jeg lige et spørgsmål, og I har sikkert svaret på det 1000 gange. Men jeg skal lige have det helt ind i lystavlen, og det er i forhold til det her med brød. Når der står bedst før. Jeg har en pakke brød her, hvor der står bedst før den 22.6. Jeg vil gerne udlevere, så længe varen ikke er synligt dårlig. Altså at den ikke har fået mug, eller i andre tilfælde varer, der kan blive lugtet, eller lignende ting. Bedst før varer må altid udleveres efter bedst før datoen, så længe varen ikke er synligt dårlig. Rigtig godt, for vi har været så heldige, efter jeg har set, at de har stået og smidt dejligt bagerbrød ud fra deres bager i Føtex. Så har jeg sagt, det vil vi da gerne have, så nu får vi rigtig godt brød. Det er gang. Dejligt. Godt indenfor. Ulla? Ja, det var angående de der pølsehorn, der blev snakket om, og pizza
de der pizza-snegle, ikke? Hvis vi overhovedet ikke må få dem i oaserne, kan man så ikke bare lade være at tage dem med hjem til oasen? Jo. Og så er du bare ude af øje og ude af sind. Så fylder de jo ikke skraldespandene. Absolut. Det var bare lige det. Det var bare et forslag. Hej. Og Benjamin, sidste mand i rækken. Ja, jeg vil bare lige sige, at i Korsør og Slagelse, der har vi jo længe brugt det der med, at der er jo det der ledelsesteam, der er altid en, der er hovedansvarlig for hver åbning. Og den person er også den, der gennemgår køleskab og sådan noget for kontrol af sidste anvendelsesdatovarer. Fordi så er der en, der tager sig specifikt af det, og så bør fejl ikke forefindes. Det er også den samme person, der går med dem rundt og tager varer og vurderer. Det kan I godt tage med hjem af i dag. Og i dag er der ikke plads til, at I kan tage noget for køleskabet. Der er ikke ret meget. Så får I måske meget næste gang. Så er der sådan lidt kontrol over det. Og i Korsør har han måtte sætte lås på køleskabene for at undgå problemet. Men det betyder, at det er en fra ledelsesteamet, der faktisk gennemgår de her sidste anvendelsesdatovarer. Der er nogen, der så smider dem ud. Og samtidig har en rollen over, så det kan jo løse det problem med at sige, jamen i dag der tager vi ikke så meget, det er kun en halv pose. Jeg mener også, der står i papirerne, hvis de nye ikke kommer ud, at det er op til den daglige ledelse at vurdere, om man kan tage en pose med hjem eller ej, om der er til en hel pose eller en halv pose. Men hvis det er en, der faktisk har lidt mere ansvar, der går med rundt, så er der både styr på sidste anvendelsesdatovarer, plus der er styr på, hvad de må tage med hjem, så det ikke tager overhånd. Det var bare det. Tak. Fedt. Så er der ikke flere spørgsmål. Tak til jer alle sammen. Vi sender noget ud til jer på mail. I får også optagelsen her. Send ud på mail. Og ellers vil vi sige tak for i dag. Dem, der gerne vil blive hængende til spørgsmål, må gerne det. Men ellers får I lige halvanden minut til at hoppe af. Det kan også være, alle gerne vil med. Alle vil gerne blive med, næsten. Næsten. Der hopper et par stykker frem. Der kommer lige et par spørgsmål mere. Skal vi lige tage dem i mellemtiden? Jeg skal allerede. Inger? Du er lige muted, Inger. Sådan. Vi får så pølsebrød, der er frosne for Dagrofa, og de kommer selvfølgelig i fryseren. Er det okay, de er i oasen? Ja. Ja, og bliver delt ud, ikke? De har ikke forandret sig nemlig. Nej. Smukt. Så kan vi godt lukke butikken. Og Nordborg? Det var i henhold til sidste anvendelse. Tit og ofte så står der bare dato på nogle af varerne. Men da til de frivillige, så skal de gå ind og læse hele varedeklarationen, for det er sidste anvendelse, der så står, hvis der ikke står enten datoen på. Hvis der er et produkt, hvor der ikke står om det bedstfærd eller sidste anvendelsesdato, så skal vi altid tage udgangspunkt i, at varen ikke kan udleveres. Ja, men det var bare, om folk var opmærksom på, hvis der kun står dato, så er det oftest sidste anvendelse. Altså der, hvor datoen står der ikke bedstfærd eller mindst holdbar til, så er det som oftest sidste anvendelse. Ja, og det er også det udgangspunkt. Ja, og i Nordborg, der tager vi en halv pose mad, og det er ikke kølevarer, og det er ikke købevarer. Det vi kom til bunds i, der var en masse brok i starten. Men de kan jo godt forstå det, fordi er der køleskab, må de tage i køleskab, jamen så har vi lige pludselig ikke nogen varer til kunderne. Så der har vi fået gennemført nu. Perfekt. Og det virker. Det var med i henhold til Thomas i Vejle. Der var brok, men folk kunne godt forstå det. Dejligt at høre, tak. Benjamin, før vi lige går videre til Susie. Yes, jamen det er jo igen, som der også blev sagt, det er jo at få omstruktureret dem, og så se værdien i alt det her frugt og grønt. For eksempel dig, Inger, med det Tove kommer og henter, det er jo ikke for gamle varer, det er jo gode varer, der bare er i overskud, som der så skal smides ud, kan man sige. Ikke? Men det er jo en bonus lige pludselig til sidst, fordi i alle oaser var der åbne uddelinger i hvert fald. Der var altid masser af frugt og grønt og alt muligt andet tilbage. Og så man kan jo hurtigt komme derfra med 2-3 bæreposer som frivillige, i stedet for at det skal smides ud. Og sådan tror jeg, det er mange steder der. Men igen tror jeg, det er meget op til ledelsen at prøve at værdisætte de her ting her,
Så de frivillige faktisk ser, at gud, jeg får faktisk 400-500 kroner med hjem af frugt og grønt og kartofler. Altså bare en pose kartofler koster 25 kroner i Netto. Ikke? Så der er der en kæmpe værdi, hvis det ikke er nok, at man gør noget godt for andre og sørger for, at de får det billige varer. Ikke? Og så også det der med, at de selv kan byde ind og så købe varerne også selvfølgelig. Ikke? Og så igen må der være nogle dage, som der også blev sagt i Nordborg, at der er bare ikke plads til, at man tager noget fra køleskabet i dag, fordi der er så lidt kølevarer. Men så er der til gengæld masser af nektariner og tomater og alt muligt andet der. Ikke? Så over tid vil alle jo lære at værdsætte den her pose, 2 poser, 3 poser, de får med hjem alligevel alle sammen. Det er jo en kæmpe besparelse. Det var bare det. Absolut. Jeg kan se både Linda og Christel, de har hånden op med. Jeg tænker, at vi skal diskutere og snakke om det, som Susie hun nævnte. Vi kan også sige, at vi stopper talerækken efter Christel, og så kommer der ikke flere spørgsmål nu. Jamen, det kan vi også godt se. Ja. Linda? Ja, nu mistede jeg jo lige tråden, fordi Benjamin kom med nogle gode issues, og jeg synes faktisk ros til det her, fordi det giver bare nogle gode tanker i gang, synes jeg. Og jeg synes, at man får noget god sparring med. Så jeg vil gerne rose, at vi lige får den her vendt, fordi det giver også lidt ro på, synes jeg. Så for mig har det været rigtig dejligt at være med i det her forum, for ligesom også at blive lidt klædt på til, hvordan man kunne få det her solgt på. Og det tænker jeg også, som Tina og jeg har snakket om, det er det, vi skal hjælpe hinanden med i hvert fald, 100%. Så, men det var mere det i henhold til, jo, registrering. Jeg synes jo, det er fedt, vi kan registrere. Jeg elsker jo at stå og se på den iPad, hvor mange tons mad vi redder. Og der er der lidt nysgerrig på, hvor meget det ændrer sig med henhold til den her nye strategi. Det tror jeg da i hvert fald gør, at det bliver noget mindre mad, vi registrerer, og får reddet det i hvert fald. Det var bare det. Tak. Dejligt. Tusind tak, Linda. Sidste spørgsmål, Christel. Jeg har sådan set ikke rigtig noget spørgsmål. Jeg har sådan set bare et skulderklap til jer 4 gutter. Jeg synes, det er fedt, at I rækker ud til os nu. Vi har brug for at få lidt information, men det er rigtig, rigtig godt. Og så skal vi måske alle sammen lige huske, at det er ikke for at drille os, det her det sker. Det er det ikke. Jeg er super uenig med Fødevarestyrelsen. Super uenig. Men det er altså dem, der har fat i den lange tunge ende. Så, men tak fordi I rækker ud. Og så glæder jeg mig til at få en lille seddel, som vi kan give til vores frivillige. Så det ikke er Agnete og Christel, der står og har fundet på nogle nye idéer. Ja, fedt. Hvis vi hopper til Susies spørgsmål, for at opsummere det kort for alle, så er spørgsmålet, hvad gør vi ved dem, der tager for mange varer? Sådan helt kort sagt. Og Gert rækker hånden op, så fint. Det har han ikke prøvet før. Nej, jeg prøver at opføre mig pænt. Det er sjældent. Jamen Susie, et eller andet sted er det jo helt almindelig drift forstået på den måde, at hvis I som ledelse i Køge eller andre steder, hvor det her sker, vurderer, at der er nogen, der tager for meget. Jeg kan høre, at du har allerede gjort nogle ting, men man kan jo både informere generelt om det, man kan informere de enkelte om det. Jeg kommer gerne forbi og holder et frivilligt møde for alle, også liner op, hvad reglerne er, osv. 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 Hvis vi stadigvæk vurderer, at det her, og det skal jo så gerne være en samtale, tænker mellem jer og os, eller mig, at det her, det fungerer ikke, og de bliver ved med at tage for mere, eller tage for meget, så kan vi være nødt til at sige, jamen kan vi gøre en indsats for at skaffe nogle andre frivillige, og så når vi har fået andre frivillige, så kan vi sige pænt farvel til dem, der tager for meget. Og det er ikke for, at jeg har lyst til at smide folk ud, eller sådan noget, men hvis ikke det nytter, at man holder møder om det, og man snakker, og man prøver at appellere til dem og forklare, at maden, den er jo ikke kun til de frivillige, den er givet til, at vi skal både redde det, men vi skal sandelig også give det til nogle borgere, der har behov for det. Så er vi jo nødt til at sige pænt farvel. Tak, men nej tak. Jeg tror, hvis jeg bare skal supplere i forhold til at skille tingene ad, så tror jeg, jeg vil prøve at kigge på sådan noget sådan klassisk jurasprog. Gør de det i god tro, eller gør de det i ond tro? Ja. Altså gør de det, fordi at der er mange varer tilbage til sidst, og de bare skulle smides ud? Så er det jo rigtig fint, men går de ind og tager 5 pakker oksekød og en oksemørbrød, inden vi åbner, så er det jo ikke længere fordi, at man gerne vil gøre en forskel, så er det fordi, man gør det altså for sin egen skyld, og man gerne vil have alle de varer med hjem.
Og er det noget, der bliver ved med at finde sted, så er det jo, for at sætte det lidt på spidsen, så er det jo sammenlignet med tyveri, når de har nogle klare regler i forhold til, hvad de egentlig gerne må tage. Og som Benjamin også sagde, hvis der er varig overskud, når uddelingen har fundet sted, så må man jo endelig tage dem. Altså det er jo meget, meget bedre, at de frivillige får det med hjem, end det ender i skraldespanden. Og så kan jeg lige få tilføje, så kan der jo være noget timingsmæssigt over det. Altså man kan sige, hvis man lige pludselig står og mangler nogen til at afhente eller andet, så kan det godt være, at man ikke lige skal gøre det som det første afsked dem, som hvis de er fuldstændig grundlæggende for at få det hele til at køre rundt, at man så lige venter til, at man har fået nogle nye ind i folden. Susie? Ja, jeg er jo fuldstændig enig, og vi har jo arbejdet på det her, i hvert fald de sidste 1,5 år, hvor jeg har været leder i Køge, fordi det var et kæmpe problem, da jeg også blev leder. Vi har jo holdt møder. Hvor at, både Rasmus og Julie har sagt højt, at det her det er det, I må tage med hjem. Man må ikke tage mere, så er det tyveri. Så det ved de sådan set godt. Problemet er, at de nye, vi så får ind, ser nogle af de gamle gøre det. Og selvom vi har fat i ørerne på de gamle, så ligesom om, at så bliver den kultur bare sådan lidt bragt videre. Og selvom vi sådan tænkte, vi sætter sgu lige en streg under, og så siger vi nogen op. Vi havde fundet nogle andre. Vi siger farvel og tak, og så informerer vi alle de andre frivillige om. Vi har sagt farvel og tak simpelthen, fordi de tog for meget med hjem. Så tænkte vi, så var der nogen, der ville begynde at tænke sig om. Tværtimod er det faktisk nærmest blevet en kultur nu, at man tager meget med hjem, kan vi fornemme. Vi er jo mange nede hos os, og vi er jo i flere forskellige hold, så mange af os ser slet ikke hinanden. I scannerholdet, som er der midt på dagen, er der ikke nogen leder med. Det er der heller ikke altid til uddeling, og det er der heller ikke til afhentning, men jeg har jo 3 forskellige hold, der ikke ser hinanden. Men scannerne har jo ikke mulighed for at tage ekstra med hjem efter en udlevering. Det har uddelerne. Men det er bare... Ja, jeg vil gerne sige, at det var nemt, og vi kunne sige farvel og tak. Men mange af de frivillige, vi så skal sige farvel og tak til, er bare nogen, der har været der i rigtig, rigtig mange år. De nye frivillige for ind, kan vi godt mærke, at der er lidt en anden kultur. De er der for madens skyld, de er der ikke for at hjælpe, og det synes vi lidt nogle af de gamle er. Men altså, jeg kunne i realiteten opsige stort set alle 46 mennesker nede hos mig, hvis jeg skulle gå efter, hvem der tager for meget, og hvem der ikke tager for meget. Så jeg synes, den er svær, og vi arbejder på det 1,5 år, men vi har et problem lige i øjeblikket, hvor det er specielt slemt. Har forsøgt, jeg skal mødes med Mads i næste uge, håber med de andre også, for at finde ud af, hvad kan man inddrage de frivillige på en eller anden måde i, hvordan vi, altså kan de selv være med til at bidrage til løsningen? Fordi det netop er den der med, at hvis nu bare det var fordi, de havde fyldt posen med en masse kartofler, dem har vi altid mange af, eller brød, men det er bare ikke det, de fylder posen med. Det er jo de dyre kølevarer, de fylder posen med, ikke? Så jeg er langt hen ad vejen helt enig, Gert, men vi har bare gjort alle de ting, du nævner. Så det er derfor, vi er sådan lidt stokt efterhånden nede hos os. Forstår jeg godt. Nu har du så møde med Mads, for ellers så kunne jeg jo godt tænke mig at komme ned og snakke med alle dine frivillige og deltage på frivillige møde, for jeg tror jo, man kan jo godt løfte det frem for dem og sige, at vi har det her problem. Ja. Hvad tænker I selv? Fordi et eller andet sted, hvis jeg skal gå efter, hvad der er, så skal jeg smide jer alle sammen ud. Og det er jeg jo sådan set ikke interesseret i, så hvordan løser vi det her? Jeg tror, at man bare skal spille med åbne kort og sige, det er der står, det kunne jeg godt tænke mig at komme ned og deltage i, og høre, hvad dine frivillige siger. Og så er det jo altid foretrækket på at række hånden ud, og så prøve at finde nogle løsninger sammen, for så tager de også ejerskab over det, i stedet for at man får trukket en beslutning ned over hovedet. Og det er også derfor, vi egentlig lidt rækker hånden ud til jer nu og siger, hvad kan vi ellers gøre for at gøre det lidt mere attraktivt? Eller, fordi de har uden tvivl taget noget fra dem, som de har været vant til i mange, mange år, og dem, der har været med længe i næsten 10 år. Og det er selvfølgelig ærgerligt. Ulla? Ja, det er jo bare sjovt, at det er blevet sådan en kultur, der bare skal tages med hjem. For hvis du arbejder nede i en Røde Kors, en genbrugsbutik, så slæver man jo ikke poser og tøj med hjem. Man kommer for at vil have et socialt samvær, for at gøre en indsats og for at hjælpe Røde Kors. Det er bare mærkeligt, at lige snart det drejer sig om fødevarer, så skal man slæve hjem, og så skal man have det derhjemme, og så kan det ligge i ens køleskab og rådne, så smider man det ud. Det er bare blevet en kultur, at folk de skal bare
have med hjem. De kan ikke gå forbi en pose småkager, uden at man skal have det med hjem. Nu ved jeg ikke rigtig, hvordan at det efterhånden er i Korsør, for jeg sidder lidt i baggrunden. Men det har det jo også været. Jeg tror ikke, der er sådan mere i Korsør, fordi for det første, så er der jo de her hængelås på køleskab, så er der ikke nogen, der kan gå hen og tage, og så er der en kontaktperson hver evig eneste gang, som så faktisk står, det tror jeg i hvert fald, at de ser, hvad de snakker om, hvad de må tage med hjem. Er det ikke korrekt, Benjamin? Jo, og men så, det er den der og så bruger man åbne kurve, så man kan se, der skal varerne ligges i, så man kan se, hvad der bliver taget. Og hvis man begynder at lægge til side og gemme rundt omkring, så er det jo igen, som Kjær siger, så er det jo nok ikke her, man skal være, så har man en helt anden grundlag til at være der, og det er for sig selv og ikke for alle andre. Ja, og vi har også oplevet Korsør for en del år siden, at der blev der lagt kødvarer ind i nogle skabe, og så tænker man på, hvordan er de kødvarerne, de kommer hjem, de ligger inde i et varmt skab i 5 timer. Jeg tror ikke, der er sådan i Korsør mere, fordi at der er kommet lidt styr på det der med, at der er en, der har et overordnet ansvar, der tænker, at der går det hele igennem i køleskabet, inden der bliver åbnet. Er der noget, der måske ved en fejl at komme ind til sidste anvendelsesdag, så ryger det ud. Og det har åbent hjulpet, og selvfølgelig skal de have nogle madvarer med hjem til sidst, hvis der er noget. Og men jeg tror, det er blevet bedre i Korsør i hvert fald. Jeg tror, det bedste, vi kan sige... Undskyld. Jeg slutter, og så er det vist Benjamins tur, ikke? Og hej, Rat. Hej, farmor. Hej, Rat. Hej, farmor. Jeg slutter. Benjamin? Ja, jeg vil også sige, ellers tror jeg på, at altså Frederikshavn og Dianelund er nogle fantastiske eksempler, fordi der er rigtig mange ansvarspersoner i de 2 oaser, og det er glade frivillige, og det er for fyldt af styr på det, så jo flere man kan få ind, ikke i ledelsesteam, men med ansvarsområder til at tage ansvar. Susie kunne måske også have nogen til, når uddelerne kommer, eller andet, der tager ansvar for det, fordi jo flere, der kommer til det, jo flere får en følelse af, at det er en fælles oase, og så bliver der jo, det tager jo et stykke tid, det tog også et stykke tid at bryde det i Korsør, og ved at holde ved, og blive ved med at holde ved. Men jeg tror på, jo flere man får uddelt ansvar til, jo flere er med til at stoppe det her, og så også med dialog, selvfølgelig, som Gert siger. Men det er vejen frem, fordi at Dianelund og Frederikshavn har virkelig styr på, der er jo ikke nogen, der bare tager noget for at tage noget. Og der har de virkelig store ansvar, altså hvor rigtig mange er med til ansvaret, ikke? Så jeg tror også på, at det er vejen frem, og så selvfølgelig, at tid vil løse det, fordi at det tager tid at bryde den der kultur. Og så også igen, hvis man laver noget belønning en gang, man trækker op nogle ting og sådan noget, så det, jeg tror, det er 5-10 ting, der måske skal tælle sammen for at bryde den her kultur her, de steder, hvor det er slemmest. Og sørge for, at de bliver set og hørt på en eller anden måde, ikke? Og det var egentlig bare det, og så køleskabene er jo også der, så er det jo svært at hvis der er kodelås på køleskabene, så ved man jo også, hvis afhenterne har taget det. Man kan jo også lave kontrol en gang med butikkerne, tjekke lister. Fordi at vi skal jo have dem der væk, der bare er der kun for helt egen vindings skyld, så vi kan dyrke fællesskabet også. Men der er jo flere forskellige måder, man kan sætte ind på for at få brudt det. Det er jo også irriterende for dem, der gerne vil overholde det. At der er nogen, der bare slæver 5 pakker oksekød hjem og sådan noget. Så jeg tror, vi bare skal have sammensat en helt bestemt. Det er vi helt enige i. Vi har snakket om det et par gange i løbet af den her snak. Når du er gået 1,5 time, så jeg tænker, vi skal til 2 spørgsmål. Jeg bare lige sige, jeg tror, ellers er der jo kameraer, man kan sætte kameraer op, jo. Jeg tror, det bedste, man kan sige til alle jer, der oplever det her, tag fat i os. Jeg kommer meget gerne ud og holder et lokalt møde og hører om de problemer, I står i, fordi det er sandsynligvis, selvom det er det samme, man oplever, så er det forskellige mennesker, det er forskellige ting, I har gjort, det er forskellige idéer, det er forskellige ting, vi skal behandle på. Så jeg tror, at hver eneste sted, så skal man snakke lokalt om, hvordan vi gør. Så tag fat i os og lad os arrangere nogle møder, lad os få set, hvad vi kan gøre de lokale steder. Vi kan ikke lære, altså vi har jo reglerne, men det er jo netop dem, der ikke sådan bliver helt holdt. Så vi skal finde ud af, hvordan løser vi det sted for sted. Britta? Ja, altså, nu har Mads jo lige lavet sådan et sødt opslag med, at vi manglede frivillige. Og så normalt, når jeg finder frivillige, så er jeg faktisk
meget selektiv. Altså jeg tror også, man skal passe på, men ikke, altså det er lidt groft sagt, men du ved, hvis man er for økonomisk presset, så er fristelsen ligesom også lidt for stor af min oplevelse til at få taget vare med hjem. Og sådan som Mads for eksempel lige har lavet det her opslag for os, som jeg er utrolig glad for, det er slet ikke det. Men det bliver også lagt op til sådan lidt, man kan bare møde nede i Stop Spil, og så kan man blive frivillig. Og det kan man altså ikke hos mig. Jeg tager dem med ud og kører, og jeg spørger, og jeg fritter dem for, hvorfor det egentlig er, at de godt vil lave frivilligt arbejde. Og der er faktisk nogen, som er kvikke nok til at sige, jamen det er fordi, jeg har hørt, at I får en hel masse grønt og sådan noget. Og det er måske ikke dem, man skal have til at starte. Altså, fordi så får man ikke brudt den tradition med, at de vil have så meget med hjem, tror jeg. Så jeg er i hvert fald sådan, jeg tager dem lidt med ud og køre og sådan noget, for at lige finde ud af, hvad de er for nogen. Det var bare det. Tak. Tak. Jo, jeg skulle lige huske, hvad der var, jeg ville sige. Det her med, at man ved endt vagt bare kan tømme køleskabet. Det gælder vel ikke de ting, man egentlig godt må udlevere dagen efter, vel? Jeg hørte det i går. Hvis vi har en yoghurt, der er bedst før i går, den kan jo godt udleveres i morgen. Ja, bedst før er der ikke nogen begrænsninger på. Super. Jeg skulle bare lige være helt sikker. Det er bare super. Yes. Så kommer lige et spørgsmål fra siden af fra Birgit. Jeg vil bare, er jeg på? Ja. Ja, jeg vil bare sige, i Hjørring får vi slet ingen køl. Der må vi kun tage grøntsager og så brød. Køleskabet, det er simpelthen kun til salgsvarer. Der skal være meget i vores køleskab, før vi får lov til at tage en liter mælk eller smør. Og ja, som vi siger, at de frivillige ude på sygehus, de må ikke engang få en kop kaffe. Og hvis det er sådan, at man er interesseret i at skal have så meget varer med, så skulle man melde sig ind i Røde Kors, fordi der skal man stadigvæk betale for et par bukser, hvis man vil have noget med hjem. Der får man heller ikke noget med hjem. Det er kun en god ved os, at man får grøntsager og brød med hjem. Ja. Tak. Karoline? Skal jeg lige huske det her med højtaleren eller mikrofonen? Jeg er rigtig forvirret lige nu. Nu har vi også holdt et meget langt møde, ikke? Jeg er jo en af dem, der sådan, i bund og grund er lidt ligeglad med at få ting med hjem, fordi jeg spiser jo ikke andet end økologisk, og vi får jo ikke noget økologisk kød ind i hvert fald. Grøntsager jo indimellem. Men jeg undrer mig lidt over, at man kalder det her en butik. Er det en butik? Jeg synes bare, det er et forkert ord at kalde det her en butik. Det tror jeg også, at vi alle sammen er enige om, at det virker som et forkert ord. Men vi er jo en relativt sjov størrelse i det samfund, vi er i lige nu, fordi vi har jo ikke de rigtige rammer for det stykke arbejde, som vi og alle vores frivillige gør jo. Så det er jo simpelthen, fordi det er svært at klassificere os i den indsats, som vi yder. Vi er en madræs. Det er det, vi er, og det er det, vi er stolte af at være. Ja, det er også det, jeg har meldt mig til. Så kan jeg slutligt bryde jeres illusioner omkring genbrugsbranchen. Der stjæles med både fra frivillige og fra kunder i millionvis i genbrugsbranchen. Så, og folk får også noget med hjem, men de stjæler også. Okay. Så jeg tror ikke, vi er værre end så mange andre, men derfor skal vi stadigvæk snakke om, hvordan vi gør. Ja. Så det er bare at sige tak for jeres tid. Det er noget gavnligt igen, og det er dejligt at se jer alle sammen. Og række ud, hvis der er nogle spørgsmål. Tak for i dag. Hej.